Hej til YouTube derude. Jeg laver den her lille vlog. Skal det sætte noget? Fordi at jeg vil godt sige, I må godt skrive ned i kommentaren, skrive videre til Svend om mig. Fordi så vil jeg lave flere videoer. Og jeg er rigtig glad, hvis I virkelig kan lide mine videoer, så må I rigtig gerne like. Og jeg ved ikke, om I kan høre det, men der er en lille baby derude i baggrunden. Men det var bare for at sige, at I godt må like mine videoer, abonnere og kommentere. Nogle kommentarer lige det, I vil. Noget, det svarer jeg nok ikke på, fordi det er noget, jeg ikke vil. Men I må godt skrive videre til jeres venner, at jeg er her. Og jeg rigtig gerne vil lave mange videoer, hvis I vil abonnere og like og tommel op, eller hvad YouTube nu kalder det. Men sidste ud, mand. Goodbye. Kære godt. Bye-bye.